Hvad så og velkommen til den her video. Okay, jeg er i den her grotte her. Jeg har prøvet at lave nogle videoer, men der var jeg alt for stille og sådan noget. Så en enderman, han slår mig ihjel. Han slår mig ihjel. Du er bare kæmpe på det der. Oh my god. Hvor er han? Prut. Fuck, men jeg skal have noget liv. Tror jeg. Jeg skal have noget mere jern. Sådan. Godt så. Så fortsætter vi. Okay, jeg skal have noget der. Der, sko. Godt så. Det ser lidt funny ud, men det er sgu lige meget. Ok. Godt så. Her bor jeg så. Men jeg beklager lidt, hvis jeg lige filmer sådan et andet sted som sidst. Men det bliver lavet om nu, fordi nu filmer vi der, hvor jeg stopper. Det gør vi ikke sidste gang. Så. Jeg ikke at prøve at gøre sådan. Det er min lillebrors iPad, han kan også på at spille noget. Og jeg er ikke sikker på, at jeg kan stole på ham så meget. Så vi fortsætter med det. Så. Det er det bare sådan en, kan man sige, at det er vi miner lidt. Shit, det var her, hvor vi bokkede fucking meget sidst. Altså, hvor jeg prøvede at filme sidst. Her kunne man ikke engang sætte lys og seriøst. Godt så. Goodie. Godt, så går vi videre noget af her. Jeg siger, jeg kunne ikke sætte lys. Helt seriøst. Jern. Det er det, jeg bruger for. Jern. Er det en ko? Det var mig, eller var der lige en ko? Jeg vil på kræfter. Nice, hvad er det noget? Nice. Den går bare rundt i en cirkel. Det er hjernen i væggen. Okay, jeg tror der kommer mange videoer i dag, på grund af jeg skal ikke noget i dag, så ja. Så vi kører bare med det her shit her. Vi koster en pickaxe. Okay. Og jeg beklager, hvis det støjer lidt i baggrunden, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og den her skal være lige. Det er lige der er brug for. Godt, vi fortsætter noget af igen. Og der er heldigvis ikke så mere, fordi jeg er ikke lige bevåbnet. Så, ja.
Men der kommer også nogle zombie-jagter. Så ja. Endermænd, de kan dræbe en mega hurtigt. Og de går rundt med noget i hånden næsten hele tiden. Ja. Der var kun et stykke. Glimmer. Nej, det er blindgyde. Jeg hader det, de blindgyde. Ja, de er lort. Ja. Kom nu. Find en vej. Please. Okay, der kommer også en anden verden her i min serie, hvor jeg skal prøve at finde det også. Så den er blevet så frygtelig lang. Jo, den video bliver lang for. Meget. Vi går bare rundt her lidt og chiller lidt. Okay, vi går rundt og ser, om vi kan finde grotter. Så, det er shit her. Godt så. Okay, vi går videre. Jeg godt med her. Jeg håber, der kommer mineskagt i den her video her. Okay, der er en godt her. Yes. Der var jeg. Det var den her video, jeg fik fuldt i andre, husker jeg. I episode 2 var det, tror jeg. Ja, jeg kan ikke huske det. Ja, det var 2. Fuck, det går bare lige nu. Også. Ja. Sådan. Der. Okay, vi får der. Jeg ser nogle. Ja, det er ved 1 million kroner på, det er den blindgyde. Ja, det er den sådan til næsten alle. Det kan bare fornemme, altså fornemme. Fuck, man. Jeg hader, når det shit sker. Okay, vi skal op her. Og så... Jeg vidste. Okay, vi laver fælden. Fælde. Godt. Det kan være noget. Vi kører. Godt så, vi kører ind. Eller hvad for mig der? Vi tager den. Det har vi ikke været endnu. Guld! Nej, så har vi ikke noget. Fuck, man. Vi har ikke noget til at hugge det med. Okay, jeg skal finde ham ud igen bagefter. Vi kører lige lidt videre her, bare lige for at tjekke. Okay, jeg skal kraftedeme ikke noget der. Det kan jeg godt glemme. Det er så godt, der var jeg der, hvis jeg tænker lidt. Hvorfor fanden så han ikke det her? Jeg så det godt. Vi har bare... Godt.
bare lidt mere. Vi laver lige fælden. Oh my god. Så vi skal den her vej. Shit, det går bare lige nu. Funny. Okay, kom op. Parkourspil. Jeg er dårlig til at snakke lige nu. Jeg har lige noget at sige. Fuck up. Sådan der så. Der er jeg. Hvor fanden er det henne? Det skal jeg ikke se her. Okay. Næste gang skal jeg altså tage crafting table med. Og en brændeovn. Altså, jeg fandt guld. Og så har jeg ikke noget til at hugge det med. Det er bare noget. Okay, men jeg er slut. Skal vi gå lige ned i mine og finde det der guld der igen? Eller tjekker lige, hvor lang tid den har varet. Sådan der, okay. Vi ses. Og jeg kan det. Ja, vi ses. Okay, jeg kan lige prøve at gå ind i den her server der. Sådan der. Se, det er sådan en server her, man kan være inde i. Men vi ses. Okay.